Jeg har tænkt mig at sige noget om, hvordan vi arbejder med nudging, og så har jeg tænkt mig at bruge det gode gamle billige tricks og vise den med penis fra Tyskland af. Jeg tænker, at det skal fremstå sympatisk. Mikkel er partner i virksomheden Klokken 7, hvor de beskæftiger sig med adfærdsdesign. Det vil sige, at de finder ud af, hvordan folk agerer og surfer på eksempelvis smartphonen, og den viden sælger de til virksomheder, så de aktivt kan gøre brug af det i deres markedsføring. Jeg har jo en dobbelt udfordring i dag. Jeg skal både ind og overbevise mig om, at vi er en virksomhed med stor potentiale, men jeg skal også faktisk ind og forklare, hvad det er for et marked, vi er ved at skabe. Så jeg skal bruge sådan lidt tid på at definere, hvad adfærdsdesign overhovedet er for noget. I de sidste 30 år har man kortlagt, hvordan mennesker faktisk tænker, i forhold til, hvordan vi tror, vi tænker. Vi har sådan et selvbillede af, at vi er 99% af tiden Sherlock Holmes, og så en gang imellem, der ved vi godt, at vi er sådan lidt Homer Simpson, når vi har drukket lidt for meget til havefesten og sådan noget. Sagen er bare, at nu har man empirisk kortlagt meget, meget systematisk. Det er lige fuldstændig omvendt. En af de andre nominerede er virksomheden Lead, der er i gang med forberedelserne. Vi bevæger os inden for feltet, eller vi udfylder det link, der hedder Missing Link, omkring, jeg kan slet ikke sige det mere, mellem managementrådgivning og kommunikation. Det er der, hvor vi er skarpe. Det er skidegodt, Donne. Det er skidegodt. Her beskæftiger de 15 ansatte sig med kommunikationsarbejde for store virksomheder og det offentlige. Jeg håber, vi vinder. Det kunne være sjovt, og det kunne give os den ekstra energi til at udvikle potentialet yderligere her i virksomheden. De arbejder inden for PR, public affairs, branding og produktudvikling, og så laver de også analyser og politikudvikling. Der, hvor vi synes, at vi udfylder et hul, det er, at vi udfylder det hul, der vi kalder the missing link mellem managementsrådgivning og kommunikation. Så det er Lead. Jamen, jeg synes, det gik godt, og jeg synes, det var et skarpt dommerpanel, som havde nogle super relevante spørgsmål, og som udfordrede os på den rigtig gode måde, så man også går herfra faktisk er klogere. Den tredje og sidste nomineret i kategorien rådgivning og kreativitet er virksomheden Relocare. Relocare hjælper virksomheder med at blive bedre til at tiltrække og fastholde internationale ansatte, og det er mange penge værd for virksomhederne. Det er en helt anderledes måde at se tingene på. Det er muligt for Danmark, på trods af vores skattetryk, at få de allerbedste, og det vil jeg gerne overbevise dem om, at vi kan. Hvis vi tager sådan noget som eksporteventyr, partnerskaber, nye, jeg er svedt, og det var min stemme rystede nogle gange. Men generelt, så synes jeg, det gik godt. Selvfølgelig er kineserne loyale. Det er et af de mest loyale folkefærd i verden, for de er nødt til at skal være det. De har ikke et velfærdssystem, ligesom vi har. Og jeg tror også, jeg fik sagt det, altså vi vil vinde, og vi vil være bedst. Og det er det, der driver mig. Jeg vil være bedst, og det tror jeg fik frem. Tilbage til Mikkel, der nu næsten er færdig med sin præsentation. Jeg er meget karakteristisk for virksomheden. Jeg er uddannet filosof, så har jeg en Ph.D. i IT-design, og så har jeg sådan set arbejdet med strategisk rådgivning og entreprenørskab lige siden. Og så var der jo selvfølgelig også lige det, han havde forberedt. Så vi har set et meget, meget interessant eksempel på, hvordan folk de har taget det her til sig nede på autobanen. Prøv lige at se her. Hvis man har en lille tissemand, skal man kun betale 10 cent. Hvis man har en stor, skal man betale 2 euro. Så jeg kan godt se, hvad mændene gør, når de stiller sig derhen. Hvis der er andre til stede, så tør de altså ikke 10 cent i den der. Det er fandme smart nudging, det der. Jeg er meget overrasket over, hvor meget medløb der var fra dem på det her, og at de ligefrem kaldte mig uambitiøs i forhold til, hvor stort vores marked er. Og det synes jeg faktisk er lidt interessant. Og jeg går hjem med flere ambitioner faktisk, og synes, at vi skal skrue barnen lidt højere op og gå til markedet med en mere, mere stamina og mere selvtillid i vores måde at pitche på.